Pernille, Ja, kan du lide pølser? det kan jeg i hvert tilfælde. Jeg kan lide rullepølse, spegepølse, wienerpølse, medisterpølse, pølsebrødspølse, den røde pølse, strømpølse, langelænderpølse, chorizo-pølse, cocktailpølse, konservespølse, en grillet pølse, kalvepølse, oksepølse, svinepølse, kyllingepølse, en kalkunpølse, blodpølse, hvidløgspølse, kartoffelpølse, hjemmelavet pølse, lortepølse, brunopølse og rødbedepølse, pølsemænd og pølsekoner æder hinandens pølsevogner. Pølsen er en lille start, den går en til vej, og æder sin egen leverpostej. Altså bliver Pernille. Men Pernille, kan du lide leverpostej?